Hello, meine YouTubers. Today I will show you how to make a very nice art in Photoshop again. So the first thing I will do is open my Photoshop. Photoshop is open now. Yeah, just do this. I do. This is very rated. This I do. Just follow what I do, and you can be lige så god som mig. I will begin now. This is Tandstickman again. Det andet, det tager for lang tid, og det kan jeg ikke finde ud af at tegne. Jo, jeg kan godt, men jeg gider ikke. Yes. Imens jeg tegner, vil jeg fortælle en rigtig god joke. Der er alt det med hestekød i oksekød. Hvilken der er fundet savsmuld i en oksekød. What's the horse is this? Der er fundet savsmuld ind. I will tell the answer later in this video. This is a Tandstickman with a very big dick. Yes. And now I will tegne to piger, der giver ham blowjob. Ja, nu begynder jeg. Undskyld, men det bliver altså kun en pige, der giver mig blowjob. Det er tungt, det der. Pigen er meget skaldet, fordi hun har cancer, så hun er skaldet. Eller hun er cancerpigen. Nej, det drejer ikke ved. Pigen har kræft. Nej, hun har AIDS. Så det her billede her, det er jo vildt. Altså, man får ikke AIDS af et blowjob. Men når de har sex lige om lidt, og han bruger ikke kondom, så får han AIDS. Men det vil han ikke, fordi at pigen ikke sagt det til ham. Nu vil jeg make a very nice talebubble i Photoshop. Det her er meget svært. Det er meget svært. Det er kun professionelle som mig, der kan lave det her. Eller falder et video, så du kan se, hvordan man gør det. Fordi der er så meget efterspørgsel. Ja. Det her. Efter jeg har skrevet det her, jeg fortæller afslutningen på. Jeg svarede på min joke. Ja. Det slags horse. They have fundet en oksekød with savsmuld is a gyngehest. Yes, I hope you enjoy min video. Jeg vil gerne I hope you enjoy my video. Der vil soon komme a new video. Hej.